vand. Får man tiden til at gå så godt man kan. Men sømands hjerte flammer inden for de noget snævre rammer. Det kan ske man hjertebanken for, når en strofe pludselig en søer når. 1000 mil fra land ved en sømands vandstart, hvorfra den stammer. Toner fra himlen, de kommer fra dig, kommer fra dig. Toner fra himlen, de gælder kun mig, gælder kun mig. Hvor er min vej mig fører, ved jeg hver gang jeg hører. Toner fra himlen, og så er du mine nu. For I skal ødelægge det hele ved at fjase på scenen. Det var bare fordi det var så morsomt, at Frøken Storm fik pyramiden i hovedet. Ja, det så komisk ud. Nå, det gjorde det. Sådan nogle dumme høns. Frøken Storm skal ikke sikkert kalde os for høns. Lad mig. Frøken Storm må meget undskylde, hvis damerne har fjaset på scenen. Jeg så det nu ikke, men hvad i alverden blander du dig i det for? Det er min pligt som formand for kordamernes organisation at varetage medlemmernes interesser. Pjat, forsvind. Hvad? Når jeg har løst min opgave? Ja. Jeg sagde lige sådan til justitsministeren forleden dag, når han forsøgte at vifte mig væk med et par venlige ord. Jeg kommer igen, herr minister. Jeg bliver ved. Når jeg har sat mig noget i hovedet, så fører jeg det igennem til sidste blodstråbe. Hør. Jo. Tusind tak. Og ordet høns må jeg påtale på det skarpeste. Kom så. I er ikke rigtig kloge. Jeg så skal have det krop, du.